man er ægtefæller, så har man automatisk arveret efter arveloven. Og er man almindelig formuefællesskab, og man ikke har nogen ægtepagt, så vil det være 3/4 som længst levende ægtefælle sidder med, når først afdøde ikke er her mere. Hvis man ønsker at ændre på den fordeling, altså at det skal være mere den længst levende sidder med, så kan man lave et testamente, hvor man kan sidde på hele 15/16 af den samlede formue, som ligger inde i det dødsbo, der nu engang er. Derudover får den længst levende også typisk pensioner, forsikringssummer osv., som går helt ved siden af. Så i dag med testamente kan længst levende ægtefælle komme til at sidde på en rigtig, rigtig stor del af formuen. Når man så vælger at lave sig et testamente, så man også typisk der bestemme, jamen hvad så, når længst levende engang dør, hvad skal der så ske med formuen? Og igen har man særbørn, fællesbørn, dine eller mine børn, hvad der nu måtte være, men så vil man så i testamentet tage stilling til, hvem skal så arve hvad, og i hvilken fordeling. Skal det ligestilles, eller skal der være forskel på børnene, og hvilke muligheder skal længst levende have for at ændre på så testamentet fremadrettet. Det vil også typisk blive aftalt i det her testamente. Afgørende, når man laver sig testamente, det er jo under alle omstændigheder, at man får tænkt et så langt forløb igennem, som egentlig dækker et helt liv i gåseøjne, så man ikke skal til en advokat hver 4. for at ændre og bruge de der penge, men at man kigger frem i livet og ser, at det her det er et nogenlunde normalt forløb, og kører det sådan her, så skal vi ikke have lavet testamente overhovedet hver andet år. Har man et testamente, og man har besluttet, at 15/16 skal sidde på længst levende, så har længst levende alle muligheder for både at blive boende i eget hus, og typisk også for at udtage alle de genstande, som måtte have længst levendes interesse, fordi det kun er 1/16, der skal ud til førsteafdødes børn her og nu, hvis det er, man har særbørn. Hver man fælles børn, så sidder længst levende jo og har mulighed for at sidde udskiftet bo, og så kan man sidde på det hele, og så undgår man alle mulige konflikter fremadrettet for, hvem skal have hvad. En ting, som længst levende eller folk, der har ægtefæller, de også har en interesse i, når formuen skal falde efter længst levende, det er også at få en bestemmelse om, at alt, hvad der falder ud til børnene, at det skal være deres særeje, så de ikke skal dele det med deres ægtefæller, hvis ægtefællen kommer 2 efter dødsfaldet og siger, så forresten, nu døde din rige mor, og nu får du dine millioner, og jeg vil forresten gerne skilles. Det kan man forebygge ved at lave en bestemmelse i testamentet, hvor man skriver, at alt, hvad børnene de får, det skal være deres skilsmissesæreje. Så undgår man det her med, at svigerbørnene kommer og løber med halvdelen af arven. Og der vil man typisk også have bestemmelse om, at uanset hvilken situation der opstår, så skal det barn, som man har efterladt formue til, skal stilles bedst muligt, om det så er dødsfald, skilsmisse, og hvem er den, der dør først, altså i alle situationer. Også hvis man indgår nye ægteskaber. Hvis man slet ikke har nogen familie, så sker der jo det, at i værste fald, så kan ens formue ind i statskassen. Og hvis man spørger folk, om det er det, de har tænkt sig, at der skal ske, så svarer 99,9%, at det var det ikke. Så kunne det godt være, at der var en forening eller et eller andet, som stod en tættere på, som man egentlig selv kunne bestemme, hvor de penge de skulle falde i gode lommer henne, hvis man vidste det. Altså det er sådan, at hvis man vil være helt sikker på, at det ikke opstår problemer omkring indsigelse af et testamente, som man har lavet, så bør man oprette det som et notartestamente. Fordi så er det dem, der kommer og siger, at her er problemer med gyldigheden af det her testamente, som har bevisbyrden for, at man som aflader ikke var i stand til at handle fornuftmæssigt, dengang man oprettede testamentet. Hvorimod laver man det som et vidnetestamente, som også er gyldigt og lovligt, så er det de vidner, som var til stede dengang, man underskrev på testamentet, som har bevisbyrden for, at ham, der var aflader, han var i stand til at handle fornuftsmæssigt. Så der kan selvfølgelig opstå tvister, men opretter man det som notartestamente, så er risikoen for tvister rimelig lav. Et testamente skal man nok regne med, det koster fra 3.500 plus moms og opad, alt efter hvor kompliceret det testamente er. Men hvis det er det, der holder en tilbage, at nu skal man af med ca. 5.000 kroner, når man også har betalt sin afgift til statskassen, fordi man skal ind forbi en notar og skrive under, så kunne man helt sikkert godt lave en aftale med advokaten om, at man fik en afdragsordning, så man kunne få lavet en så vigtig disposition, mens man fra salg stadigvæk er i live, selvom man måske ikke har så mange penge.